Min kone og jeg har i mange år været begejstret for Lina Sandell. Dengang vi fik vores første datter, det er mere end 40 år siden, så kaldte vi hende Lina. Lina H. Andersen, ikke Lina Sandell H. Andersen. Det synes vi var for meget. Og så har jeg siden dyrket hendes salmer. Beklageligvis så er det kun en, der er blevet smuglet med i den danske salmebog. I norsk og den svenske, der ser det helt anderledes ud. Til gengæld så har missionsfolkene taget revanche, fordi i SOS-sangbogen, der er hun topscorer. Langt overgår Grundtvig og Brorsen og Kinggaard, og hvad de nu hedder, de der middelmådige salmedigtere. 88 salmer er der med af Lina Sandell. Vores unge mennesker på DBI, de kender ikke så mange af dem. Det hjælper i den ældre generation, men man er ikke sådan fået det helt integreret. Så det er ikke alle Lina Sandell-sange, der sådan er kendt af alle. Men jeg gør en indsats, og vi skal synge endnu en efter min tale i dag. Så vil jeg ellers sige tak, fordi jeg måtte være med her. Jeg synes selv, jeg har en stor gæld til mit bagland. Og mit bagland, det er missionshusene i Danmark. Jeg kommer fra et LM-hjem, men har gået i Indremissions søndagsskole. Og jeg har modtaget uendelig meget gennem min opvækst og ungdom i Vestjylland, og også siden. Og det er også folk fra missionshusmiljøet, som økonomisk støtter DBI. 90% tror jeg af vores indkomst, det kommer fra det bagland, som også bærer en hel masse andet arbejde. Så jeg har mange grunde til at være taknemmelig for det fællesskab, vi har med vores nære bagland. Så synes jeg, det er specielt at være på seniorcamping. Det er et sammenrend af livserfaring, som jeg synes, I har været gode til at give udtryk for. Så jeg vil gerne sige en stor tak til alle sammen, også for samtaler og til udvalget og de pæne solsikker og den gode mad og alt det, som vi er blevet overøst med. Jeg tager hjem med stor taknemmelighed. Og næste uge så starter vi så på DBI, og hvis jeg får en anledning til det, så vil jeg fortælle om tre lyttende forsamlinger, som jeg har været sammen med i sommerens løb. Det er faktisk tredje bibelcamping, jeg er med på nu her. Og det er i al beskedenhed sådan 600-700 mennesker, som jeg har mødt på den her måde. Og rigdom ved det er, at jeg tror, at der er mange mennesker, som beder for DBI, af dem, som jeg er sammen med. Så når jeg sådan har et billede i baghovedet af de forsamlinger, jeg har mødt, så tænker jeg på bedende mennesker. På den måde er DBI en utrolig rig bevægelse. Og så er det, at vi er en indsamlingsorganisation. Vi er nødt til hele tiden at komme ud og leve i tæt kontakt med vores bagland. Og det er en stor velsignelse, fordi det gør, at vi også får mange forbedere, og det er vi taknemmelige for. Jeg håber også, at I vil tænke på DBI, når I beder for det kristne arbejde, og beder for Guds riges fremtid i Danmark og rundt om i verden. Så vil jeg gerne bede for os, der arbejder i forsyningstropperne, og bede langsigtet om en ny generation af dem, som brænder for at udbrede evangeliet. Og så siger jeg tak til de fem, som forhåbentlig melder sig som fastgivere. Det ved jeg ikke endnu. Det er heller ikke sikkert, at jeg nogensinde får at vide. Men jeg har en tro på, jeg tror på det, jeg ikke kan se, at det kunne godt være, at der er nogen, der har lidt for mange penge og vil støtte DBI og DBI's fremtid på den måde. Men det er ikke det vigtigste. Det vigtigste, det er forbønnen. Og her er DBI uendelig rig, og det vil jeg også gerne kvittere for og sige tak for.
når vi har haft vores unge mennesker med rundt i landet på informationsture, så er det ikke alle, der kender missionshusmiljøet, og de er blevet meget benovet over at møde forsamlingerne rundt omkring. Og det har på en fin måde været med til at styrke dem i kaldet til at arbejde med teologi. Så vi har det godt på DBI, fordi vi har et talstærkt og bedende bagland. Det var dagens budskab om det. Jo, så vil jeg jo sige, at nu har I hørt på mig 3 kvarter, 5 dage i træk. Nogle gange så skal man aftrappe gradvis. Hvis I nu går ned på 5 minutter, og så køber de sidste eksemplarer af min bog derhen, så kan I sådan få en lille dosis hver dag, i hvert fald et stykke tid. Så det er I velkommen til. Og så vil jeg endelig sige, at hvis nogen ikke kan holde ud, at der går et helt år før deres senior camping 2 igen, så har jeg en god idé. Min kone og jeg, vi arrangerer sammen med Felix Rejser noget, der hedder Bibel og Badeferie. Og det er også en del af jer, der har været med på. Så hold øje med Felix Rejsers hjemmeside og så meld jer. Det er også bare, at man skal slå et par krydser, så skal der betales et eller andet på et tidspunkt. Men vi skal næste år til Elefantineøen i Egypten. Den ligger i Nilen ved Aswan-dæmningen. Det er Ola Willekær, der har fundet det til os, en velmøst ekspert. Og han siger, han har forstand på det, han siger, at det er det tætteste, man kommer på paradiset her på jorden. Jeg mener selv, jeg har forstand på det med paradiset. Jeg har skrevet en hel bog om det, men sådan siger han altså. Så i marts måned næste år, hvis I vil have en fornemmelse af senior camping, så er det altså en slags senior camping sydpå. Og ikke noget pjat med regnvejr og stormvejr og uvejr og sådan noget. Der skinner solen bare. Og det er skønt at opleve lidt solskin og sommer i marts måned. Så ved I det. Og så skal jeg så sige det, som jeg ikke har fået sagt i de andre timer. Og jeg er faktisk fast besluttet på, at jeg vil gøre det lidt kortere. Også lige give mulighed, hvis der er nogle spørgsmål. Hvis der var et eller andet, som jeg ikke fik belyst godt nok. Så det er min strategi. Det er lidt farligt, når jeg har gjort det kortere, fordi så har jeg en tendens til at falde i snak, og så bliver det endnu længere, men nu forsøger jeg det, og nu har jeg sagt det på forhånd. Men vi skal bede en bøn sammen. Nu siger vi da tak, Gud, for din godhed mod os, at du har givet os denne uge. Tak også, at du har givet os dit ord, og du gennem dit ord stadig taler til os og giver os netop det, vi har brug for i dag. Amen. For ikke at gøre det for indviklet i dag, så har jeg koncentreret mig om én tekst. Egentlig er det 2 kapitler, jeg har haft her de sidste par dage. Og jeg har været meget fristet til at brede det ud over hele de 2 kapitler, men jeg blev altså enig om, at nu tager jeg én tekst, og det er englen Gabriel, en meget kendt tekst, englen Gabriel, der kommer til Maria og siger, at hun skal blive med barn. Jeg foretager et udblik til kapitel 1 og 2, også lige enkelte udblik til evangelierne ellers, men jeg koncentrerer mig meget om den ene tekst, og den vil vi starte med at lytte til. Da Elisabeth var i 6. måned, blev englen Gabriel sendt fra Gud til en by i Galilea, der hed Nazaret, til en jomfru, der var forlovet med en mand, der hed Josef, og var af Davids hus. Jomfruens navn var Maria. Englen kom ind til hende og hilste hende med ordene, Herren er med dig, du benådede.
Hun blev forfærdet over de ord og spurgte sig selv, hvad denne hilsen skulle betyde. Da sagde englen til hende, frygt ikke, Maria, for du har fundet nåde for Gud. Se, du skal blive med barn og føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Han skal blive stor og kaldes den højeste søn, og Gud Herren skal give ham hans fars Davids trone, og han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og der skal ikke være ende på hans rige. Maria sagde til englen, hvordan kan det gå til? Jeg har aldrig været sammen med en mand. Englen svarede hende, Helligånden skal komme over dig, og den højestes kraft skal overskygge dig. Derfor skal det barn, der bliver født, også kaldes helligt Guds søn. Også din slægtning Elisabeth har undfanget en søn nu i sin alderdom. Hun, om hvem man siger, at intet er ufrugtbar, er i 6. måned, til intet er umuligt for Gud. Da sagde Maria, se, jeg er Herrens tjenerinde, lad det ske mig efter dit ord. Så forlod englen hende. Det er ikke, fordi jeg har specielt meget forstand på engle. Og når konfirmanderne spurgte, hvorfor hedder englen Gabriel, så sagde jeg, ligesom min far ofte sagde, sådan er det bare. Jeg ved ikke, hvorfor der er en navngiven engel, der optræder her 2 gange. Først besøger Zakarias, og så Maria. Men en ting ved jeg om englen Gabriel, det er, at englen har styr på patriarkhistorien og styr på det gamle testamente. Det er noget med Davids hus til evig tid, og konger over Jakobs rige. Englen bruger faktisk ord, som i den grad er hentet fra det gamle testamente, når at Gabriel kommunikerer med Maria. Der er faktisk ikke et af de ord, englen bruger, som ikke har en eller anden gammeltestamentlig sammenhæng. Så ved vi det om Gabriel. Der er så meget andet, vi ikke ved om Gabriel. I kirkekunsten, der var det vist århundrede, der blev Gabriel afbildet som en kvindeskikkelse. Men så på et tidspunkt, der blev alle engle af hankøn, og så gik de over til at være intet køn. Men det er noget, det har jeg faktisk aldrig fået styr på, hvad køn engle har. Jeg har derimod fået styr på, hvad køn Gud har. Gud han er et han. Fordi det er det ikke alle af mine kollegaer i folkekirken, der har styr på. Men her er åbenbaringen helt tydelig og helt klar. Jeg har på fornemmelsen, at Gabriel det er en han. Men det er faktisk ikke helt tydeligt, og sådan er det så meget, at vi egentlig ikke ved. Men det med, at englen kommunikerer med ord fra det gamle testamente, det er typisk for engle i Guds verden. Noget andet, som er typisk, det er, at da Maria hun giver sit personlige svar på det budskab, hun er mødt i bebudelsen, nemlig Marias lovsang, som kommer 3 måneder senere, da hun taler med Elisabeth, så er det også gammeltestamentlige sætninger, ord og begreber. Hver eneste en, som hun bruger. Det er sat sammen til et kunstværk, et digt, Marias lovsang. Så hun har været en poetisk begavelse, den unge Maria. Men det er alt sammen stof, som er hentet fra Gamle Testamente. Det samme det gælder Zakarias lovsang og den gamle Simeons lovsang. Så det er altså 3 mennesker, som har været dybt fortrolige
med det stof, som vi har arbejdet med de tidligere gange, at når de skal hylde Gud, og når de skal sætte ord på det, der er sket, så bruger de ord fra det gamle testamente, blandt andet fra patriarkhistorien. Så er der en indledende bemærkning i Lukas evangeliet, at han vil gerne skrive det, som er fuldført iblandt os. Det, som er sket iblandt os. Det er både et udsagnsord, som siger noget om, at det vitterlige er sket, historisk sket, men ordet har også en anden betydning, nemlig at det er opfyldt, fuldført, opfyldt. Ordet betyder begge dele. Lukas, han vil gerne skildre opfyldelsen. Det hele er egentlig beskrevet i Gamle Testamente, men nu kommer opfyldelsen. Eller som jeg nævnte i går, Hebræerbrevet. Gamle Testamente er skyggen. Gamle Testamente er plantegningen. Men Nye Testamente, det er selve huset. Det er selve sagen selv. Nu sker det. Og en kulmination i det, det er altså det, som englen snakker med Maria om. Det er noget helt unikt, aldrig sket, hverken før eller siden. Det er jo anden gang, at Gabriel er på en ekspedition. Først møder Gabriel Zakarias i templet i Jerusalem. Så møder han den helt unge Maria, teenageren Maria. Hun var forlovet, og det blev man mellem 14 og 18 år, så hun har været i teenageårene sandsynligvis. Og hvis jeg i gamle dage spurgte min konfirmand, hvem er klogest på Gud, en gammel præst eller en ung konfirmand, så svarede de altid rigtigt. De sagde nemlig, at det er en ung konfirmand. Det er ikke sikkert, at vestjyske konfirmander vil gøre, de er sådan lidt mere beskeden. Men københavnske konfirmander, de er jo altid meget tydelige på det her punkt. Og det er jo rigtigt. Zakarias, han protesterer, da englen kommer med hovedbudskabet. Din hustru Elisabeth skal blive med barn. Så tænker Zakarias, at englene, de har altså ikke meget forstand på kvinders fødedygtige alder. Så det siger han, det kan simpelthen ikke passe. Han reagerer med vantro, og så får han et års tid at tænke sig om, hvor han skal være stum. Han går uden for templet og vil velsigne folket, men han kan ikke sætte ord på det. Der er sket historiens store begivenhed i hans liv. Nu kommer messias-tiden. Det er sådan set det, han får at vide, men han kan ikke sige det. Han får et års tænkepause og talepause. Det er jo mange præster, der egentlig kunne have godt af det. Men det får Zakarias altså. Og dengang han så får mund og mæle igen, så har vi Zakarias lovsang, også et af perlerne i indledning til Lukas evangeliet. Maria, hun går altså med kosten eller støvsugeren i sin forældres hjem i en lille landsby. Den er så lille, at Lukas, han skriver først i Galilea og så derefter Nazaret. Det er ligesom når jeg fortæller københavnere, at jeg er fra Sædding, så siger jeg fra Vestjylland, fra Skjernkanten, en lille flække, der hedder Sædding. Så lille var Nazaret. Den var heller ikke særlig velset i jødiske kredse. Kan jo godt være fra Nazaret, hører man senere, det bliver sagt om Nazaret. Men der går altså en ung teenagepige og støvsuger, eller hvad hun nu gør. Og så er det, at der kommer en engel til hende. Man skulle synes, hvis endelig at en engel skulle bevæge sig til jorden, så var templet sådan en tilpas kulisse. Men her kommer den altså ind i et almindeligt hjem. Og så siger englen samtale med Maria. Hun bliver selvfølgelig forfærdet.
Og efter de indledende bemærkninger, hvor at englen kalder Maria den benådede, den som har modtaget noget fra Gud, så er den englen siger, at du skal blive med barn, Maria. Du skal blive gravid. Og det er jo ikke så let for Maria sådan lige at forstå. Du skal blive med barn, og han skal få navnet Jesus. Du skal føde en søn, han skal få navnet Jesus. Maria, hun har mere forstand på, hvordan et barn bliver til, end man sådan lige skulle tro. Fordi hun siger, hvordan kan det gå til? Jeg kender jo ikke nogen mand. Og så får hun en forklaring på, hvordan det går til. Jeg synes ikke, at hun burde blive meget klogere af det. Helligånden skal komme over dig. Den højestes kraft skal overskygge dig. Det er nærværs udtryk fra det gamle testamente. Det er de ord, der bruges, når at Guds nærvær kom over tabernaklet, eller over Moses, eller over Israel i ørkenen. Mere forklaring får hun ikke. Du skal blive gravid gennem Helligåndens nærvær. Og det barn, du føder, det skal kaldes helligt, Guds søn. Der skal altså ikke involveres en mand, men det skal ske ved et guddommeligt under og ved et guddommeligt nærvær. Og så er det, at Maria, hun viser sig som et lysende forbillede. Hun forstår det ikke. Det kan simpelthen ikke passe, at hun har forstået det. Men hun stiller sin krop og sin fremtid til rådighed for Gud, og siger, lad det ske mig efter dit ord. Det synes jeg var stærkt gået af den unge Maria. Det mest uforståelige overhovedet, det tager hun imod og siger, at jeg er klar til at gå ind i den plan. Hun får jo senere en samtale med Elisabeth, hvor pointen det er fuldstændig den samme. Elisabeth siger med jævne kvindeord det samme til hende, som englen har sagt. Og så er det, hun formulerer Marias lovsang, brød ud i lovsang. Da bundfældede det sig på en eller anden måde hos hende. Men prøv lige at forestille jer situationen, at Maria, hun kom ud af huset og træffer sin mor. Hun hed vist nok Anna. Og siger, mor, jeg er for øvrigt lige blevet gravid. Og det var ikke det, som mødre helst ville høre om deres ugifte forlovede døtre. Hvordan det går til, Maria? Jo, altså Helligånden kom mig så nær, at jeg blev med barn, uden at der var en mand involveret. Det lyder interessant, Maria. Hvem har egentlig fået den tanke ind i dig? Jo, altså, der kom en engel, som hed Gabriel, og sagde, sådan ligger landet. Den er altså ikke været let at sælge til sine forældre. Den heller ikke været let at sælge til Josef. Men der har vi jo heldigvis Matteus evangeliet, at Gud kommer Maria til undsætning ved at give Josef en drøm, og at fortælle ham det samme, at din forlovede Maria, hun er blevet med barn, det er sket ved Helligånden, men du skal ikke holde dig tilbage for at tage hende til ægte, fordi at det ikke fordi hun har været der utro, det er fordi der er sket et guddommeligt under med Maria. Og Josef, han siger aldrig noget i evangelierne. Han er den tavse mand. Maria, hun,
hun er derimod af mange ord. Men Josef, han gør altid det, som han skal. Så han tager Maria til ægte og gifter sig med hende. Og på den måde, så bliver Jesus adopteret af Josef, selvom han ikke er hans biologiske søn, og kommer til at høre til i Josefs slægt. Og det er årsagen, forklaringen på, at Jesus blev født af Davids hus og slægt, sådan som slægtstavlen i Matthæus 1 har registreret. Så er det noget, som det kan godt være, at I har tænkt på det, men vi teologer, vi har mange bekymringer, som almindelige mennesker ikke har. Men i juleevangeliet, så står der om en rejse, som Maria og Josef, de foretager fra Nazaret til Bethlehem. Og så er det, at hun føder barnet i Bethlehem, og det er der en bestemt forklaring på. Men der omtales Maria som Josefs trolovede. Når jeg bruger det gamle ord trolovede, så er det fordi, at forlovelsen i Israel, det var en juridisk handling. Og det var en overenskomst mellem to slægter. Men det, som aldrig nogensinde ville ske blandt anstændige mennesker i Israel, det var, at et forlovet par, de sådan rejste sammen dag og nat og slog sig ned i Bethlehem. Hvorfor kaldes Maria Josefs trolovet der i kapitel 2, vers 4? Efter at Matthæus har fortalt, at du skal ikke tøve med at tage Maria som hustru. I har hørt juleevangeliet mange gange. Har I nogensinde spekuleret på det? Nej, det har jeg ikke. Jo, det har jeg. Men jeg tror, at forklaringen det er det, som antydes i Matthæus evangeliet. Tøv ikke med at tage Maria som hustru. Så står der om Josef, han kendte hende ikke, før hun havde født barnet Jesus. Kende, det er sådan det diskrete udtryk for at have et seksuelt samvær med. Og normalt var det jo sådan, at et bryllup, det var først fuldbyrdet, når brud og brudgom var kommet ind i brudkammeret og havde indledt det seksuelle samliv. Og det dokumenterede man morgenen efter, og så erklærede ligesom familien, at nu var ægteskabet fuldbyrdet. Josef, han gifter sig med Maria, og de holdt sikkert en ugefest i Nazaret, eller hvad ved jeg. Men de fuldførte ikke brylluppet, og om Josef har været offentligt om det, det ved jeg ikke. Det er jo ikke den allerletteste forklaring at give. Hun er med barn med Helligånden, så derfor så vil vi ikke have sex sammen, før og efter hun har født barnet. Men juridisk, så var de ikke lovformelig gift, før det seksuelle samliv var indledt. Sådan var jura på Jesu tid. Derfor tror jeg personligt, at Lukas har antydet sit kendskab til det, som Matthæus beretter om, ved at hun kaldes hans forlovede der på vej til Bethlehem. Så ved I det næste gang, I lytter til juleevangeliet. Hvis I aldrig har tænkt over det før, det har aldrig været et problem for jer, så har I fået et problem, så kan I se, om I accepterer min løsning på dem. Men det korte af det lange, det er altså, at da Jesus blev født til verden, så blev han født af en kvinde. Så blev han født som et vaskeægte menneske. Han blev født ind i slægten, og han var selv en del af slægten. Af Davids slægt, af Abrahams slægt, af Noras slægt, af Adam og Evas slægt. I et og alt måtte han blive sine brødre lig.
siger Hebræerbrevets forfatter. Og hvorfor er det væsentligt? Det er væsentligt, fordi at, så er han vores bror. Så er han den bror, som er helt anderledes end os. Så er han den, vi kan tale med om alle ting, fordi han kender de grundvilkår, som hører menneskelivet til, med det sorger og glæder. Netop fordi, at han er blevet en af os, der ved han, hvad der bor i os. Han kender mennesket indefra, og netop som menneske, der kunne han blive menneskets frelser. Religionshistorien, de kender til de guder, som iklærer sig menneskets skikkelser. De kender til halvguder, forening mellem den guddommelige verden og den menneskelige verden. De kender til mange forskellige genrer. Der er også en sted i Apostlenes Gerninger, at Paulus bliver benævnt med gudenavne. Men der er ikke noget i religionernes verden, som har noget, der ligner det her, at en kvinde skal blive med barn ved Helligåndens nærvær, sådan at det barn bliver en forening af Gud og menneske i en person. Der er ikke nogen analogi til det. Det er noget helt unikt. Så er han Davids søn. Og det har jeg sådan set været inde på i går og de øvrige dage. Jeg vil bare lige nævne de steder, det er omtalt i Lukas 1. Gud Herren skal give ham hans fars Davids trone. Han skal være konge over Jakobs hus. Ham kender I, Jakobs hus, til evig tid. Og der skal ikke være ende på hans rige. Du skal give ham navnet Jesus, siges der i vers 31. Og navnet Jesus betyder frelser. Han skal være en redning fra vores fjender. Han skal forlade os vores skyld. Han skal være lyset i mørket og dødens skygge. Han skal føre os ind på fredens veje. Og på grund af ham skal vi leve i fromhed og retfærdighed alle vores dage. De ord, som er brugt om Davids søn, de er langt mere omfattende end en politisk befrier. Det er også hjerterne, der skal renses for synd. Det er samvittigheden, der skal renses. Det er døden, der skal bekæmpes og overvindes. Det er freden, den fuldkomne fred, som skal tilvejebringes, der hvor alt er så godt. Alt det ligger i udtrykket Davids søn. Så siger englen noget, som i en jødes mund tangerer det Guds bespoldelse. Derfor skal også det, som fødes, kaldet helligt Guds søn. Jøderne, de kunne godt bruge udtrykket Guds søn som et billede på kongen, eller et billede på profeten. Det bruges enkelte steder i Gamle Testamente i den betydning. Men det, som englen siger, det er, at det barn, det skal være Guds søn af væsen, af identitet. Det er det, som gentages ved Jesu dåb. Denne er min søn, den elskede. Det er det, der gentages på forklarelsens bjerg i stemmen fra himlen. Dette er min udvalgte søn. Hør ham. Og det er det, som gentages af den romerske officer ved Jesu død. Sandelig, den mand var Guds søn. Når evangelierne siger det på den måde, så er det helt tydeligt, og det gælder også mange andre tekster i evangelierne, at så er det Guds søn af væsen. De barn, de har ikke en jordisk begyndelse, sådan som os andre. Vores tilværelse begyndte i forbindelse med undfangelsen, men undfangelsen var ikke begyndelsen for Jesus af Nazaret. Han var den evige Guds søn, som i tidens fylde forenede sig med et encellet foster i Marias liv, og derfor blev det barn, som blev født, som fik navnet Jesus, han var noget unikt. Han var en forening af guddommeligt og menneskeligt på
på en måde, som vi aldrig helt forstår. Men det er sådan, at Guds ord fremstiller Jesus. Det her det er jo nyt for de jødiske disciple. Sådan havde de ikke læst det gamle testamente. Selv om vi egentlig har klare steder i gamle testamente, hvor at Messias omtales med guddommelige navne. Men det havde ligesom jøderne nedtonet, fordi at de mente, der var et skel mellem det guddommelige og det menneskelige. Men det er altså sådan, at Guds ord fremstiller det, og sådan, det er sådan, at Jesus i sin forkyndelse fremstiller det. Nu er vi så nået til budskabet. Nu kom han så i tidens fylde, Abrahams søn, Davids søn. Og han kom som Gud mennesket i en og samme person. Og hvorfor er det vigtigt? Jo, hvis ikke Jesus var menneske, så kunne han ikke lide, og så kunne han ikke dø. Gud er livet, Gud er den levende, det er en af Guds navne, han er den levende, han er livets giver. Gud kan ikke dø, men da Gud tog vores menneskelige natur på sig, så kunne han lide, og så kunne han dø. Og det udnyttede han til at give sit liv som løsesum, som stedfortræder for os. Så siger Jesus i Johannes evangeliet, jeg har magt til at give mit liv, og jeg har magt til at tage det tilbage. Fordi han er Gud selv, så havde han altså den unikke magt, at han kunne gå ind bag dødens grænse, kunne dø, og så alligevel have magten til at tage livet tilbage igen. Andre steder står det, at det var Gud, der oprejste Jesus fra de døde, men der er også nogle steder, der står, at det var Jesus selv, som gik ind i døden og ind bag døden, og derefter vendte tilbage igen. Det er kun Gud, der kan gøre det. Det er ham, vi skal rette blikket imod. Sådan som Hebræerbrevet siger det, lad da også os, som har så stor en sky af vidner omkring os, lægge alt det bort, som hindrer, og synden, som så let hindrer os, og lad os med udholdenhed ile fremad i det kapløb, vi har foran os, mens vi retter vores blik mod Jesus, troens banebryder og fuldender, troens banebryder og fuldender, som for at få den glæde, der ventede ham, udholdt korset uden at ænse skammen. Fordi Kristus er den, som han er, så kan han rense samvittigheden. Så kan han gøre os helt rene. Han kan gøre det, som er menneskeligt set umuligt. Så kan han, som har ladet os lytte til hans ord, har skabt troen i os, han kan fortsætte og fuldføre sin gerning ind til Jesu Kristi store dag. Han kan bevare os. Og en dag, så fuldender han sit rige i herlighed. Og så skal alle de løfter, som er talt til Adam og Eva, til Abraham, Isak og Jakob, til David, til alle profeterne, og de løfter, som er sagt af Jesus selv og apostlene i det nye testamente, så skal hvert eneste ord gå i opfyldelse. Og så skal vi for altid være sammen med Herren. Nu brugte jeg godt nok det meste af tiden, men jeg har lige en afsluttende bemærkning. Jeg traf for 4 år siden en mand på bibelcamping. Jeg har i mange år specialiseret mig i bibelcamping, og det var på Virksund. Der traf jeg en af mine gamle ungdomsledere, som jeg ikke har set i 40 år. Og så siger jeg, Svend, hvordan går det? Han var tømrer, og nu var han pensionist. Og så fortalte han en forfærdelig historie om et egentlig meget kompliceret liv og om sygdom. Og at han året før troede, at han var død og havde sagt farvel til sin familie, men så var han alligevel overlevet. Men så sagde han, det går som det skal. Det er jo sådan, at vores liv er. Og jeg er fortrøstningsfuld. Og så var der et frit samvær. Så rejste han sig, og så læste han
Vi ved nemlig, at hvis det telt, som er vores hus på jorden, brydes ned, så har vi en bygning fra Gud, et hus, der ikke er bygget med hænder, men er evigt i himlen. Og så sagde han, det går som det skal. Vores gamle skrov, det bliver mere og mere skrøbeligt. Men takket være Jesus, så har vi en evig bolig i himlen. Sidste år, da var det en, der skrev til mig og sagde, nu var han død. Og så tænkte jeg på de ord, han havde læst og delt med forsamlingen. Så når I nu pakker jeres campingvogn ned og tager hjem, så skal I tænke på jeres eget skrov, og så tænke, at det her, det var jo bare en midlertidig bolig. Men hvad gør det? Vi har en evig bygning hos Gud. Det går jo, som det skal, selvom det går mod død og grav. For Kristus er der, og Kristus kommer. Nu brugte jeg simpelthen min taletid. Der blev ingen spørgsmål her. Så, men jeg er her til ved 12-tiden, så I må gerne komme hen og sludre lidt med mig. Og så skal vi nu synge en Lina Sandell-sang. Det var sådan, at Lina Sandell, hun mistede sin far ved en forfærdelig katastrofe, hvor han blev kastet over bord fra et skib. En gang de var på rejse sammen til en kristen forsamling. Og det var en voldsom begivenhed i hendes liv. Hun var ung dengang. Og så var hun både deprimeret og ked af det. Men det udløste en salmeproduktion et halvt år efter. Og det, der hjalp hende igennem, det var Jesu navn. Dit navn er jo Jesus, en fæstning i nøden. Den skrev hun et halvt år efter. Hvis ikke katten, så skal I have den lært.